Hvis man gør sig fortjent til det, så skal jeg nok være rigtig flink. Men træder man over de grænser, som der er lavet, så er jeg også den, der er streng. Mit navn er Tasha, og jeg er fængselsbetjentelev. Jeg vil ikke kunne holde ud og sidde på et kontor hele dagen lang, hver evig eneste dag, hver uge, hele året rundt. I forbindelse med min optagelse, så var jeg igennem den her personlighedsundersøgelse, hvor jeg scorede 10 ud af 10 på optimisme. Hvis man er optimistisk, så kan man også se mulighederne frem for begrænsningerne. Jeg er sikker på, at det kommer til at kunne tage mig rigtig langt inden for den her branche. Jeg er draget af det her med de lukkede fængsler. Det her adrenalinkick, som hele tiden ligger i luften. Jeg synes, det er meget spændende at komme til at arbejde med mennesker, der formentlig er så forskellige fra mig selv. Det er helt sikkert en kæmpe udfordring at skulle sætte sig i de her menneskers sted, i forhold til, hvad de har lavet, der ligger så fjernt fra min hverdag og min natur. Jeg kommer ikke til at det, som jeg vil kalde misbruge min magtstilling. Jeg har det meget med at egentlig bare sige tingene, som de er, og så må jeg tage reaktionen, som den kommer. Jeg bliver god til det her job, fordi jeg har et mindset, der siger mig, at kun det bedste, det er godt nok. Og kun det bedste, det er, at jeg forhåbentlig ikke ser de indsatte igen, når de først er kommet ud.